han. Rolig over. Det vil han. Kasse, ligger over på hylden. Den ligger over på bordet. Kasse, ligger over på bordet. Hey, hvor er det? Gå hjem, fordi du spiller dårlig musik. Hun har været sur, og hun tænker, hun er ked af jer. Jeg kan godt se på, mand. Ja, det er det. Et billede af Tuborg, det kan du ikke leve af. Hvad vil du høre? Nej. Nej, jeg filmer. Prøv at høre, det er en enestående chance for at filme Anders med Fætter BR. Hey, fødedårligt, er du fødedårligt? Fødedårligt er altid født.